Hej og velkommen til. I dag er det 2. december, og i dag har jeg en ny special. I dag har jeg en øl, der stammer fra USA. Det hedder Paul's Blue Ribbon. Det er en amerikansk øl fra 1864, så det er en ret gammel øl, kan man sige. Lad os prøve at se, hvordan den smager. Jeg har aldrig smagt den øl, må jeg sige, så jeg er ret spændt på det. Amerikanske øl, de har med at være ret tynde, ligesom Budweiser. Men lad os prøve den her. Lad os starte med åbent. I går præsenterede vi en økologisk øl, det er den her ikke. Den skummer heller ikke lige så meget, kan man se. Men lad os se. Flot gylden farve. Men ikke så meget skum. Lad os prøve. Den er meget mild, men meget sød i det faktisk. Den er ikke lige så bitter, som en normal pilsner er. Ja, den er som sagt, som nogen vil forvente en amerikansk øl. Den er lidt smagløs. Den er ikke så bitter, ikke så kraftfuld. Så man kan sige, at det er meget festivaløl. Men den smager egentlig okay alligevel. Den er lidt sød, men ikke så bitter, som jeg egentlig. Jeg bedst kan lide, men det er jo meget smag at have. 4,6 er den også, og der er 355 ml i. Den er meget god. Ja. Den her øl, der indeholder den så kornmalt og bygmalt og så selvfølgelig vand. Men meget spændende øl. Ja. Men det tager meget hurtigt smag, jeg siger. Den i går var meget mere kraftfuld. Husk at følge med i morgen, hvor den nye julebøde kommer den 3. december. Hej hej.